Hej alle sammen, og velkommen til vores kanal. Vi er super glade for at have jer med her, og vi kan ikke vente med at dele en masse fede ting med jer. Ja, det blev helt vildt. Jeg er Mathias. Og jeg er Oliver, Vi har startet denne kanal for at dele inspiration for gaming, sjove udfordringer og alt det, vi elsker at lave sammen. og vi har planlagt en masse fede videoer til jer, så hvad kan I forvente? Masser af gaming selvfølgelig, men også livestreams, tips og tricks, måske samarbejde med andre YouTubere, hvem ved, og selvfølgelig sjove challenges og vlogs. Ja, og vi vil gerne skabe et fællesskab, hvor I kan komme med input, stille spørgsmål og selvfølgelig have det sjovt sammen med os. Så hvis du elsker gaming og sjove videoer, så er du kommet til det rette sted. Vi har begge spillet i mange år, så vi har masser af erfaring. Men vi elsker stadig at lære nye ting, og vi håber, I vil være en del af vores rejse. Så hvis du ikke allerede har gjort det, så husk at subscribe til kanalen, så du ikke går glip af noget. Og glem ikke at trykke på klokken, så du får besked, når vi uploader nye videoer. Vi glæder os til at dele vores rejse med jer, og håber, I vil være en del af det. Tak fordi I kiggede med, og vi ses i næste video. Vi ses, og pas på jer selv.